Hej så alle sammen, det er fra det nordjyske, det er Rune. Jeg har været lidt forsinket med mit 3 måneders review af min multibuy, men det skyldes en hel masse andet arbejde ved siden af og sådan noget. Men så er det jo dejligt, når det her det kan passe sig selv sådan nogenlunde. Men for lige at vise jer, hvad der er sket her på de sidste 1,5 måned, så kan jeg huske, ved mit 2 måneders review, der lå jeg på 141 PR-pakker. Det er så øget til 216 PR-pakker på nuværende tidspunkt, og køber cirka 3-4 PR-pakker om dagen, alt efter hvad der sker i min downline. Men en forøgelse på 75 PR-pakker siden sidst. Og hvis man nu regner ud, at det er 50 euro per PR-pakke, så er det 3750 euro. Så det er jo ikke så tosset endda. For lige at vise jer, hvad der er sket herinde i forhold til hvad jeg har tjent på downline. Så havde jeg 1150 euro i min downline sidste review, og nu har jeg så 2319. Det vil sige, at den indtjening jeg har lavet på downline, den er 1169 euro. Og vi kan godt hurtigt tage en lommeregner her. Så kan I se, hvad sagde vi, 1169, så tager vi den bare til 7,5. Det er det jeg har lavet på 1,5 måned i downline indtjening i danske kroner, cirkus, omregnet, uden at tage højde for om kursen er 7,6 eller hvad den er. Vi sætter den til 7,5, det er sgu nemmest at regne med. Det er mange penge. Det jeg så har lavet i ren pakkeindtjening, det er jo så differencen. Og hvis vi siger, at jeg har købt 75 pakker, alt i alt, på de sidste gange 7,5, så har jeg lavet det der. Så hvis vi trækker de der cirka 8.500 fra, så er det 19.000 mine egne PR-pakker de har genereret i gode jyske dollars. Det er meget smart. Nemt. Og det er så ikke, der har jeg ikke regnet min eurokredit med, fordi på 75 PR-pakker, det er jo 3750 eurokredit, og det får jeg 50% i kredit i bonus, som jeg kan bruge på rejser og sådan noget. Det bliver noget værd råd, det der. Gange 50 divideret med 2. Så har jeg fået cirka 1875 eurokredit også ind på min eurokredit side. Men det kommer på et andet tidspunkt, hvor jeg viser jer lidt mere om hvad det er. Men ellers så kan man se her i min downline, at der er også kommet en ganske stor forøgelse i hvad jeg har af downline pakker under mig. Den er kommet op på 688. Og mit mål lige nu, det er egentlig ikke at arbejde. Mit egen det kører stille og roligt nu på grund af min downline. Så det er at få hjulpet min downlines i gang med at lave det samme til mig, så vi sammen kan nå de 1000 pakker, hvor det bliver sjovt, hvor det begynder at være rigtig godt med penge, man kan trække ud af det også til sig selv. Så det er sådan ret enkelt. Og det foregår jo som sagt, som jeg tidligere har nævnt, på samme måde. Man ser de der 15 reklamer af 20 sekunders varighed om dagen, og så tæller klokken. Så det er smart. Jeg har i hvert fald svært ved at få armene ned omkring det her koncept her, som jeg blev præsenteret for 3,5 måneder siden. Og når jeg har set, hvordan det udvikler sig, så kan jeg slet ikke få armene ned. Men for lige at se her, sådan et kort update, så kan I se i går for eksempel den 13. Der købte jeg 4 PR-pakker. Så er der en enkelt dag, hvor der kun kommer en enkelt. Så er der nogle dage, hvor der er 2. Men ellers så ligger det sådan meget stabilt på de der 1-2 pakker om dagen. Det har meget at gøre med,
hvor langt min downline er kommet også, hvor mange pakker de kan købe om dagen også, fordi det genererer jo selvfølgelig af procent. Hvis det er min første generation, så får jeg 8% af deres køb, og hvis det er anden generation, så 5, og så går det så videre 4, 3, 2, 1. Så hver gang de køber en pakke, så ryger der også nogle penge op der i min provision account, som jeg kan bruge på at nå de 1000, som absolut er målet. Samt selvfølgelig at få min downline til at få så mange som muligt der til at nå 1000 også, det vil jo være fantastisk. Så det er det jeg arbejder med lige nu, og det var lige et kort 3 måneders review her. Jeg ved ikke om jeg giver, der er ikke behov for at jeg går så meget mere i dybden med hvad det gælder. De af jer der har set de foregående reviews, de er ikke i tvivl om hvad det handler om. Men jeg kommer til at lave et review på Eurocredit. Og så kommer jeg også til at lave et 3 måneders review på engelsk, som jeg har tænkt mig at bruge lidt, fordi jeg gerne arbejder lidt med udlandet lige nu, som også er meget spændende. Men tak fordi I lyttede med, og har I nogle spørgsmål, så må I meget gerne kontakte mig. runemultibuy@gmail.com, eller find mig på Facebook, Rune Bødker Sørensen. Det er ham fra det nordjyske. Heroppe har vi sgu benene på jorden, så jeg bider ikke. Tag endelig kontakt. Kan I have en fortsat god dag. Hej hej.